den kører på den der? Nej! Nej! Så kan vi jo bare sammen. Vi vil over til legepladsen. Vi vil over til legepladsen. Til legepladsen? Ja. Til legepladsen? Ham der, der stod derude, om jeg skulle vise lægge til Satte, at der var en legeplads. Ja, der kommer I ikke over. Hvorfor ikke? Nej. Waterloo. Hallo, Nu er den lille der. Det er jo en sød. Ja. Jeg tænker, den er kommet helt herop, helt af sig selv. Ikke for højt op. Der står 25 her, lige hernede under. Ja, det ved jeg godt. Ja. Ej, hvor er de fede. Ikke så højt endnu, så. Ja. Ja, hier gehen wir zu den Pandas. Wenn dann die Farbe. Fordi det ikke kan gå sådan rundt. Det er langt deroppe, og det er derfor, det kan ikke gå rundt. Den går rundt. Das musst du sehen, komm. Nein, nicht diese, wo ist die denn? Den her vej. Komm mal diese. Wo ist die denn, der Farbe ist? Her er Elle. Og se ham der med, der sidder med ryggen. Nej, han sidder ikke med ryggen til. Og se ham der med brystet. Og hår på hele kroppen. Han sidder med ryggen til. Jeg har lige fået at vide, at en bavian på tysk hedder en pavian. Pavian, ja. Pavian. Prøv at se ham der. Prøv at se ham der. Jeg elsker bavian. Prøv at se ham. Sådan så, du skal ikke kravle. Du skal ikke kravle. Kan du så blive her? Nej, du må ikke gå op der, Jonathan. Ja, det er godt. Kom ned til os. Ja, nu vil jeg lægge den ned. Jonathan! Derovre, der er Kristoffer. I nutid, de leger derovre. I nutid kan Kan du så komme ned? Hey, se, de boller på! Nej, de gør ikke. Og se, der er Amalie Sofie derovre. Så må du også spise, Kristoffer. Var det dig? Jonathan, i nutid. Kom her. Jonathan! Så er det ved at spise af jorden. Så er det dit arm deroppe. Hey, Jonathan, du har glemt din arm. Jonathan, nej! Nej! Op, op! Nej, Jonathan, ned med dig! Han er nok klister på fedtede fingre, så han sidder fast op i snoren. Ej, hvor du ryster på. Åh nej, den gik ind i hulen. Øj. De går ikke i hulen. Ej, Jonathan, kom her! Jonathan, de har ikke lege! Jonathan! Er det ikke unge? Ja, også den her. Hej, Jonathan! Hej, Jonathan! Den tager ikke godt. Han er været inde og vaske hænder, så han ikke sidder fast i snoren inde. Så de ikke er så fedtede. Har I set ham den store plads der? Ja, han er fantastisk. Det er Anders, der sidder der og spiser blade. Ja, det er. I Anders! Anders. Hej med dig! Anders, han har sat sig på videokameraet. Ja. Det sidder nedenunder. Ja. Hallo! Pavianer! Det står pavia! Pavianer! Pavianer! Man må ikke gå derind! Hvordan har du det med det? Helt Jeg har det fint. Okay. Man må gerne gå derind! En endnu pavian. Ja, nu.
Anus pavian. Yes. Så tager dine briller af. Pavian. Prøv at tage et billede. Hvem siger du? Rafiki? Ja, det er Mufasa. Mufasa? Ja, det er ham på Mufasa. Men han er bare en lille billede. Ned med min store pavian. Vi skal nok sørge for at være politimand. Jeg er fuld den.